Ja, men det, jeg startede jo med, kan man sige, sådan forholdsvis overraskende at blive borgmester der for nu 12 år siden i den gamle Hedensted Kommune, hvor det viste sig, at Kai Larsen, som jo havde væltet Helge Nielsen, der havde siddet som borgmester i 20 år, ikke fik et ret godt valg, og dermed var der så, kan man sige, skabt plads til mig. Og så blev jeg borgmester der som 40-årig i den gamle Hedensted Kommune. Jeg blev så genvalgt ved det følgende valg 4 år efter, og havde så min anden periode som borgmester i den gamle Hedensted Kommune. Men så skete der jo det, at de i Folketinget havde fundet ud af, at der skulle en kommunalreform til. Og den begyndte man jo at varme op til, mens jeg sad som borgmester i min anden periode. Hedensted Kommune blev lagt sammen med Juelsminde og Tørring Uldum til en ny kommune, og Jørgen Juel Nielsen blev den første borgmester i den første 4-årsperiode i den nye kommune. I det følgende har vi ledsaget ham rundt i Hedensted for at se nogle af de ting, han har sat sit fingeraftryk på. Bytår. Ja. Jamen altså det, som vi satte os for, og det gjorde vi faktisk allerede i min første periode som borgmester, det var at prøve at se, om vi kunne få lavet en form for bykerne i Hedensted. Og her, hvor vi står nu, og alle butikkerne ligger, for ikke ret mange år siden, der var der stadigvæk kun nogle huse her, som var ved at være rigtig gamle, og ikke længere alle sammen i hvert fald, sådan specielt moderne. Og dem har vi så stille og roligt købt op, og så har vi fået solgt grundene til de butikker og supermarkeder og senest Mata, som nu ligger her i Hedensted Midtby. Og som I kan se, så selvom der er krise i landet, så handler folk også stadigvæk lystigt. Også sådan en tirsdag formiddag som i dag. Hedensted station er jo en af de ting, jeg er lidt stolt af, at vi fik genåbnet i min tid som borgmester. Det var sådan, at i 1972, der lukkede man Hedensted station, fordi det gjaldt bare om at komme hurtigst muligt fra Aarhus til København. Og man havde ikke tid til at stoppe alle de små byer. Men den politik ændrede sig stille og roligt, og vi har lavet et meget stort stykke lobbyarbejde over mange år. Og hvad er det, 4 år siden nu? Der lykkedes det rent faktisk at få stationen genåbnet, og det har vist sig at være en meget stor succes for byens borgere. Vi er jo en tilflytterby her i Hedensted, og en pendlerby, og det betyder, at der er rigtig mange, der har behov for at blive transporteret op og ned af jernbanestrækningen her. Så det har vist sig at være en rigtig god succes. Det her, det er faktisk en del af en helt ny bydel, som vi har sat på Hedensted. Vi fik den idé, jeg og nogle byrådskolleger for snart mange år siden, at vi ville prøve at se, om det faktisk kunne lade sig gøre at lave en helt ny bydel til en gammel by. Og en bydel, hvor der skulle være en kombination af bolig- og fritidsinteresser og rekreative muligheder. Og det er så det, vi står i en del af nu, og det synes vi er lykkedes rigtig, rigtig godt for os. Der er blevet bygget mange nye boliger herude af. Der er blevet anlagt en golfbane, som vi står på nu. Der er et ridecenter, og der er en hel masse naturstier. Og man må sige, at faciliteterne bliver brugt rigtig, rigtig meget af byens borgere. Der er mange, der har haft interesse i at købe en grund og bygge et hus her. Så alt i alt, så er der blevet den her nye bydel, som vi drømte om at sætte på Hedensted for snart mange år siden. Og det er lykkedes. Man må sige, at tiderne har været lidt med os, selvom vi har krisetider nu, så afløste det jo nogle rigtig gode år, hvor tingene gik meget stærkt, og der var vi heldige at være på den rigtige side af det. Så på den baggrund, så kan man sige, at på hvad der måske er noget, der ligner 10 år, er det lykkedes at lave sådan en helt ny bydel. Hvad er fordelene ved at bosætte sig i Hedensted? Jamen altså, der er mange, der bosætter sig i Hedensted, fordi
at Hedensted er et logistisk centrum i Jylland og Fyn for den sags skyld også. Hvis du bor her, så kan du nå 500.000 arbejdspladser inden for en ganske overskuelig transporttid. Og det betyder, at når man bosætter sig her, så kan man i princippet jobshoppe op og ned af motorvejen og jernbanen, og mand og kone kan bo her og arbejde i hver sin retning for eksempel. Så har man en god og tryg røde her hos os, hvor man kan få børnene passet i gode institutioner. Der er gode fritidsinteresser, når man er her i området, og det tiltaler mange mennesker.